Hej, mit navn er Martin, og jeg er en del af det osteopatiske team her på klinikken. En rigtig stor del af vores patienter kommer ind med nakkesmerter. Og jeg vil prøve at vise dig her i den her video, hvordan vi som osteopater har en tilgang til patienterne, og hvordan vi behandler nakkesmerter. Så prøv at se med her. Når vi får en patient ind med ondt i nakken, så går vi ind og undersøger selvfølgelig nakken, hvordan og hvorledes bevægelsen er i de enkelte hvirvler, og hvordan generelt bevægelsen er som en helhed. Først vil jeg dog starte med nogle forskellige bløddelsteknikker for at bevæge muskulaturen lidt igennem, for ligesom at forberede kroppen på, hvad der senere han skal se. Når det er, at vi har mobiliseret nakken og generelt løsnet op i musklerne, så er både patienten, men også muskulatur og struktur klar til, at vi kan tage den lidt videre. Her der vil vi benytte os af en manipulation helt øverst i nakken. En anden ting, som vi som osteopater arbejder med, er den store vejrtrækningsmuskel diafragma, som sidder hernede omkring ribbenskanten. Vi ser tit, at patienter med nakkeproblematikker er rigtig spændt nede i det her område. Det, der sker, det er, at hvis diafragma er spændt, så er det lidt ligesom at have en for lille t-shirt på. Struktur op fra nakken bliver simpelthen trukket ned, og det kan give noget nedsat bevægelighed og spænding op i nakken. En af de måder på, som vi arbejder med det på, er, hvis du kommer her tilbage til mig, simpelthen at gå ind og spænde ud på den muskel. Det er jo bare et lille udsnit af nogle af de teknikker, som vi som osteopater bruger i vores daglige arbejde. Hvis du også støjer med f.eks. nakkesmerter, så ring ind til klinikken og lad en af os osteopater prøve at kigge på, om vi ikke kan hjælpe dig.